Oh ja, perfekt, du gør. Ups, det er easy. Okay, så det med starteren har faktisk været et problem i et stykke tid. Men en ny starter, den koster i billigste fald omkring 800 kroner. Så skal vi ikke tage og se, om vi kan ordne den gamle? Okay, som sagt, så har starteren været et problem i et stykke tid. Sidder man og pusler længe nok med den, så kan man godt få den i gang. Men det er der ikke nogen, der kan være tjent med. Den skal sgu starte hver gang. Jeg har faktisk haft starteren pillet af en gang for et par måneder siden, eller sådan noget, for at se, om jeg kunne se, hvad det var, der var gået galt. Og det jeg fandt, det var, at fjederen i starteren, returfjederen, som sørger for medløberen, den bliver skudt ind på plads, den var kollapset. Og så var medløberen rimelig stram i det. Medløberen tænker jeg, at jeg kan rense, men jeg tænker, at jeg må have en ny fjeder til. Den er sikkert blevet lige stram nok, da jeg har rettet den op, og det er derfor, den ikke skyder ud og tager indgreb i svinghjulet lige nu. Så, derfor, så har jeg et nyt fjedersæt til starteren. Starteren, den sidder ind under motoren. Helt her ind under. Jeg kan lige skimte den lige der. Og for at komme ind til den, eller i hvert fald for at gøre det lettere for mig selv at komme ind til den, så løsner jeg lige de to bageste motorophæng. Og for at komme til det, så skal jeg lige have karburatorerne, og det betyder, at jeg skal lukke for benzinen, og det har jeg så gjort. Der er nogen, der siger, at de kan få hænderne derind og gøre det uden at lade motoren falde ned. Men med mine pølsefingre, så vil jeg sgu gerne have lidt plads, så jeg kan se, hvad jeg rent faktisk laver. Og selvfølgelig også sådan, jeg forhåbentlig kan vise jer, hvad der skal ske. Men det første, der kommer til at ske her, det er, at jeg lige piller karburatoren af. Så er den ikke i vejen længere, den karburator. Og det næste er bare lige begge motorophænger. Det, der så sker, det er, at motoren den søger lige omkring 5-10 cm. Og det betyder, at der er noget mere plads der hen over motoren. Det I kan se derinde, det er starteren. Og nu kommer sådan set det sværeste på hele, ved hele operationen, og det er, at lige herunder, der sidder en pluspol, som man skal være temmelig varsom med. Det er vigtigt, at man holder kontra på den, når man løsner den, fordi ellers så kan man risikere, at den drejer rundt ind i starteren, og så rykker man simpelthen en ledning af, og så er starteren bare kaput bagefter. Så det vil vi jo helst undgå. Men lad os se, om ikke vi kan klare det.
Så, for at pille starteren af, så skal vi lige have fjernet to bolte. De sidder lige her. Og så sidder der en. Så sidder den noget længere ned, den kan I så ikke se. Men det må I tage mit ord for. Det er ikke fordi, der er for meget plaster. Det var en. Så tager jeg lige den sidste, og så får vi bæltestarteren af. Så med begge møtrikker af, så skulle vi gerne bare kunne trække starteren ud af sin hvileposition. Her har vi den så, et stykke gammel træt starter fra en appe. Og her ser I polen, som jeg snakkede om, der kan dreje rundt. Den sidder sådan set bare i et lille plastikstyr. Og hvis den drejer rundt, så kan man altså risikere, at starteren den bliver ødelagt. Men vores problem, det er oppe i den anden ende her. Der er noget med fjederen her. Lad os prøve at skille den her, og så se, om ikke vi kan få sat en ny fjeder i. Som sagt, vores problem det ligger her inde under den her messingkap her. Og det er fjederen, der nok enten er for stram eller sådan. Eller noget, der sidder i klemme eller sådan et eller andet. I hvert fald så tænker jeg, at vi sætter en ny fjeder i. Nu har vi købt den. Så vi kan lige så godt gøre det. Jeg synes også, medløberen løber en lille smule stramt. Det er der råd for. Når du trykker på startknappen, så skyder den her ud. Den kører på en snegl, som I kan se. Den kører ud og ind. Og så skyder den ud, og så griber tandhjulet her fat i jeres svinghjul. Og drejer motoren rundt på den måde. Det er simpelthen sådan, den starter. Og så for ikke, at den skal holde ved og ikke kunne give slip igen, så kan det her tandhjul så dreje den anden vej. Synes jeg, det går lige stramt nok. Det smører vi op. I hvert fald fjederen, vi skal til, den sidder her under den her kap. Fordi jeg har haft den af en gang, så er den rimelig nem at pille af. Men hvis det er første gang, man piller den af, så er det altså ikke nemt, fordi den er klemt ned i bunden. Det er den her ikke mere, fordi jeg har som sagt været ved at morsle med. Der følger også en ny kap med til sættet. Jeg tænker, det går. Herunder sidder fjederen. Den ser nu fint nok ud, sådan lige umiddelbart. Derfor er det jo ikke sikkert, at den er det. Se, den skubber den ind på plads igen. Og for at få den af, så skal vi have den her presset ind. Så sidder der en lille låsering her. Og så skal vi passe på, ikke det hele det flyver i helvedes til. Når vi løsner den. Og den fjeder, den kan godt være lidt et mareridt at få ud på grund af låseringen her. Nu ser vi, hvad vi kan gøre. Sidste gang, der måtte jeg have en skruetrækker ind under, det ser også ud til at må den her gang. Men der følger jeg et nyt låseblik med til sættet, så det er jeg ikke så bekymret for, om den overlever. Eller plinger af helvedes til. Så skyder det hele op her. Og der kom fjederen. Jeg ved ikke, om I kan se den. Lille djævel her. Chancen er, at det nok er mig, der har fået lavet den lidt for stram. Dengang jeg rettede den op sidste gang. Og så kan man simpelthen skrue hele medløberhjulet af. Det drejer som sagt rundt på akslen her.
Så nu kunne det godt være så simpelt som bare lige at smøre akslen og så sætte medløberhjulet på igen. Og så sætte den nye fjeder på. Men jeg tænker lige at lade det her løsne en lille smule. Det er bare benzin med en lille smule totaktsolie i. Nu får det lige lov at ligge i en halv times tid, så får benzinen trunget rigtig godt ind i medløberhjulet og kan forhåbentlig løsne, hvad der nu lige sidder derinde og skitter snavs. Og bagefter så smører vi det op med en olie. Imens vi venter på, at det ligger er lidt i blød, så tænker jeg lige, at jeg vil rengøre overfladen der omkring akslen. Jeg har godt nok gjort det sidste gang, men nu har vi det alligevel skilt der, så kan vi lige så godt lige gøre det en gang til. Det her, det er bare en nylonbørst på min boremaskine. Den er pissegod til sådan en rengøring uden at skade metallet. Forhåbentlig set, at overfladen den er noget mere ren nu. Så er der gået en lille halv times tid, så skal vi ikke se, om vi kan fiske det her tandhjul op igen. Og det går en lille smule løsere nu. Jeg tænker, jeg lige giver det en tur med børsten også. Og så tænker jeg, at vi giver det noget olie. Og så ser vi, om ikke vi kan samle skidtet igen. Egentlig så ville jeg gerne have brugt noget lithiumfedt. Jeg smører det tandhjul der, men fordi man ikke kan skille det af, så kan jeg ikke rigtig komme derind og gøre det. Så vi må bare bruge noget almindelig olie. Lige her. På den anden side også. Så drejer vi lige lidt. Så burde olien arbejde sig ind i medløberen. Jeg kan allerede mærke, at det går bedre. Grunden til, at jeg gerne vil bruge lithiumfedt, det er fordi olie det ændrer viskositet. Det bliver simpelthen tykkere, når det bliver koldt. Og det betyder selvfølgelig, at det kan blive sværere for den her at dreje rundt, når det er meget koldt. Ligesom vi sjovt nok har det nu. Men lithiumfedt, det ændrer ikke viskositet. Og det tørrer heller ikke ud, ligesom olie det gør over tid. Og det er sikkert derfor, at den har gået stramt til at begynde med. Det er nok fordi det olie, der har været her i oprindeligt, det har været tørret ud. I hvert fald så går den noget bedre nu. Man kan se, den låser fint den anden vej. Den kan kun køre en vej rundt. En dråbe mere. Jeg tænker, at jeg lige vil stå og arbejde lidt med det her, og så vender jeg tilbage, når jeg er klar til at samle det. Så er den smurt godt op. Kører noget bedre.
så er det tid til at samle den igen, men inden jeg lige kommer for langt, så sidder der lige en lille gummiskive, der skal på her. Den beskytter lidt imod støv. Plus at den tager lidt af den støj, der ellers ville være, når det her tandhjul det slår tilbage mod starteren. Nå, skal vi ikke prøve at samle det igen? Ligesom jeg ellers ville have gjort inde i medløberen, så vil jeg gerne bruge noget lithiumfedt fra aklen af samme årsag. Det tør ikke ud på samme måde, og det ændrer ikke rigtig viskositet. Jeg skal lige have en ny bøt her. Men lidt det rækker langt. Og så en ny fjeder. Jeg ved ikke, om I kan se i forhold til den gamle. Den gamle, den er ikke helt så lige, som den var engang. Og så et nyt endestykke. Så lige med at holde på det, indtil det hele det plinger helvede til. Og nyt låseblik, som nok ikke er nem at få ind over. Skal nok alligevel lige have det, hjælp af en skruetrækker. Sådan der. Og så for god ordens skyld, så klemmer jeg det lige lidt her, så kappen kan gå ud over. Sådan der. Den er der simpelthen for, at det ikke kan flyve af igen. Så. Det virker da meget fornuftigt. Og så den nye messingkappe. Jeg skal have lidt hjælp, kan jeg se. Sådan. Det går noget bedre, end det gjorde før. Det hele. Jeg tørrer det overskydende smørelse af, så det ikke binder de steder, hvor det ikke skal vende. Og så samler vi den igen. Så er vi tilbage ved tuggen. Klar til at sætte vores fine renoverede, hvad jeg lige vil sige. Men i hvert fald vores rengjorte og serviceret starter på igen. Og montering, det er jo bare om en rækkefølge af afmontering, så det tænker jeg ikke, der er nogen grund til at gå så meget i dybden med. Det eneste, jeg lige vil nævne, det er, at hvis I har jeres starter af, så gør jeg selv den tjeneste lige at køre en stålbørst hen over polen her. Fordi, og eventuelt lige sætte et par nye møtrykker på, fordi hvis der er dårlig forbindelse her, så kan det altså også være nok til starteren ikke virker. Men lad os prøve at sætte skidtet på igen, og så se, hvad den siger til livet nu. Så er skidtet samlet igen. Klar til at prøve at starte. Så er det med, om den kan det. Det finder vi ud af lige om 2 sekunder. Og ja. Jeg har haft et par boller i fjeset hele dagen. Så er spørgsmålet til en million bare. Kan jeg skidtet starte? Lad os se på det. Nu vil det nok tage lidt tid, fordi der skal lige løbe noget benzin tilbage i karburatoren. Men lad os se. Det var en succes. Nu kan skidtet starte igen, og jeg kan komme ud og køre. Woohoo!